Et godt projekt, når det er bedst. Men det er det. Det er selvfølgelig kan se, at der ligger vand ud. Når vi nu er nede at skyde, så sætter vi som regel altid ild til lortet. Så er det godt, at vi har de her i stedet for skud med bankdasker. Ja. Ja, dejligt med forfriskende. Kommandostationen er 1913 i en kommandostation til Øle. Så kommer der et bjørneskødtøj. Den 578. Ikke var beskyttet og skulle udsendt, så fik vi, når der var panser. Og der fik vi den der. Så har vi en norsk, eller det er jo en amerikansk, men den norske besætning. Den 24 Sheffield. Som er et privat ejer. BMW og andre lette til en kampvogn. Der er spil på den også. Eagle 1 fra Movart. Samme firma som lavede Piranhaen, så lidt før. Vores også en norsk besætning, en M20. Den er fra en verdenskrig. Meget pænt skat. Og så har vi en russisk eller en tyrkisk LT-64, som er kandidaten til vores Piranha. Der er så også fløjet mine til. Til den her kampvogn, vi ser efterfølgende, der er kommet på nu. Så har vi en kampvogn fra start af 90'erne i Bosnien. Det er sådan, det ser ud. Da vi var indsat i Bosnien, før vi gik hen og gjorde Esbjerg. Den magter på nogen fuldstændig før. Det er et mål, der kører 40 km i timen. Ikke noget problem. Det er godt nødt til at gøre. Og så kan kampvognen følge efter. Ingeniørkøretøj, vi har med her, det er en bjergningsvogn, som så også har en stål på, 1,5 kubikmeter. Og her er jo lige gravet lidt for os. I dag så er det lige, vi skal også have mulighed for at se hjertet. Hvis vi skal gøre klar til broen eller andet, så kan vi bruge den her gravemaskine. Den kan også grave i vand. Reparere eller gøre brinker klar så videre til, at vi kan gå i det.